Jeg var så ked af, at hun ikke selv kunne hjemme. Det var en lille video. Er den flot, Alma? Det er gaven for Marie. Farmor. Farmor, ja. Kan Alma åbne det sidste? Kan du selv åbne det sidste? Hvad er det? Det er karton. Hvad er det? Det er en. Hov. Det er lille Maja. Maja. Hun hedder Maja, ja. Det er Maja. Ja. Er det en fin lille en til dig? Ikke den, du træner der, Trine, vel? Nej. Det er lille Kaja. Nej, Maja. Maja. Nej, må jeg se? Det er dukke til Alma. Maja. Maja. Hun vil Maja. fint. Kaja. Maja. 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 Vi kan også godt kalde hende Kaja. Vi kan også godt kalde hende Kaja. Hun har underbukser på. Hun er tær. Og hun er tæer. Hun vil Ej. gerne sove med dig. Hun vil gerne sove med dig, når du skal sove. Skal hun sove ned i Almas seng? Ja. Ja, ikke lige nu, men når du skal i seng. Nej, hvad? Er hun fin, Alma? Hvad? Så hun skal sove nu. Okay.